Har du lyst til at gøre noget godt for dig selv? Noget, der giver energi til krop og hjerne. Noget, der giver ro til sind og sjæl. Og noget, der giver klarhed. Mit navn er Rikke Isak, og jeg er din Qigong-instruktør. Qigong kan udføres i alt slags tøj. I hvert fald næsten alt slags tøj. Qigong er let at lære, og det kan udføres rigtig mange steder. Det kan være i skoven, det kan være ved stranden, det kan være ved fjorden, og det kan være et sted, hvor der ikke er så meget plads også. For eksempel i et lille studie. Det kan også endda foregå på færgen. Du behøver ikke noget udstyr, bare dig selv. Du kan udføre det i fællesskab med andre eller alene. Du kan udføre det i korte sessioner, så det passer ind i en travl hverdag. Det vil være fantastisk at udføre Qigong resten af dit liv. Den form for Qigong, jeg udøver, er baseret på de 8 brokader. Qigong er silkelignende bevægelser, der ikke belaster din krop, men får energien til at flyde i kredsløbet. Du er hjertelig velkommen til at ringe til mig på telefonnummer 29 71 77 75. Du kan også gå ind på min Facebook-side. Rikke Isak, yoga på kinesisk.